I år har vi ændret konceptet for ungdomsskolens forestilling. Vi har, om jeg så må sige, hævet det kunstneriske niveau. Vi skal væk fra det bundske og lavkulturelle proletarteater, som har gået sin sejrsgang over hele verden. Musical er en fortærsket og usmagelig genre. En tynd kop te, som måske var god engang, men som i dag er blevet helt kold og har sådan en olieagtig overflade på. Musikteater er at danse som en ting fra hverdagen. At bære et overskæg med ironisk distance. At bruge en popsang som en dramatisk tekst. Jeg vil tage dig med i alt, hvad det indebærer. Du er god for mig. Ligesom ingen før. At spille kendte sange på glemte instrumenter. Vi siger nej tak til fjerboa. Mindre en kritik til systemet. Vi siger nej tak til jazzhands. Men vi gør det, efter det er etableret væk. Vi siger ja til musikteater!